De her kunsthåndværkere, der kommer her, har alle sammen en erfaring. De har været uddannet i et par år, har startet deres eget firma, har forsøgt at skabe sig en levevej ved hjælp af den her faglighed, de nu har som keramiker eller designer, eller hvad det nu kunne være. Men har så måttet erkende i løbet af en periode, at det kan de simpelthen ikke leve af. Og jeg tror, at det de mangler, er simpelthen en tro på sig selv, eller en tro på deres produkt. En tro på, at det her at det har så meget værdi, at andre gerne vil betale for at få det. Det handler meget om at turde reflektere over sine egne drømme og mål. Ja. Men det handler også om at være modig nok til at tage beslutningen om at følge de her mål. Jamen, jeg mangler en klar definition af mit arbejdsområde. Sådan at jeg tør gå ud og banke på døren hos de store drenge. For det er dem, jeg gerne vil lege med. Og så tror jeg godt, jeg kan leve af det. Jeg vil leve af det her. Jeg vil være keramiker, jeg vil leve af mine ting, og så skal jeg bare få det til at fungere på en eller anden måde. Og så har jeg jo nu startet op her, været snart i gang i et år. Og jeg kan godt se, at jeg kan ikke leve af det endnu, men jeg tror, jeg er på vej til det, og så vil jeg gerne have nogle hjælpemidler, og tror, det er her, jeg kan få det. Jeg tror, at potentialet kan være med til at skærpe min profil. Jeg håber også, at potentialet nummer 1 kan være med til at give mig en selvtillid, jeg har brug for, til at sælge mig selv. Og til at bevare troen på mit produkt, selvom det møder modstand, og selvom det ikke umiddelbart måske har et afkast. Jamen, jeg håber faktisk også, at jeg får et godt netværk her, altså at får nogle sparringspartnere, som har lidt den samme syn på en eller anden måde, altså har den samme vision om, hvad der skal ske noget her. Altså, og det kan jeg bare mærke med det her sted her også, altså Lynfabrikken, at den har virkelig noget energi, som mangler inden for vores felt, altså, og det synes jeg er rigtig fedt. Altså. Men det, som jeg synes er interessant, det er det der, hvordan mobiliserer man den her kreativitet og den her energi, som er i jer. Altså, I er hele jeres faglighed. Det er ikke, I kan ikke lære at være kreative. I kan godt lære at omsætte den til så at designe kyllingposer, men I kan ikke lære at være kreative. Og andre mennesker er bare ikke kreative. Og de kan heller ikke lære det, selvom de kommer på nok så mange kurser i det. Så det der, at I er jeres produkt, det er den, hvordan værdisætter man sig selv? Hvordan kommer man ud og siger, jamen jeg koster sådan her, og det er ikke mit produkt, der koster, det er mig. Det er mine idéer, der koster sådan her. Og jo mere jeg selv skal arbejde, jo mere jeg skal tænke, jo mere koster det. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at der begynder at komme personlige ting frem nu, og det har været en hård omgang den her. Der har været, følelserne er blevet vist mere, der har været mere aggression, der har været mere provokation, der er blevet, folk siger, at jeg bliver fandme provokeret af det her nu, eller der er eller bliver også glade. Altså vi arbejder med nogle ting, problemstillinger eller nogle drømme for fremtiden, der gør, at man pludselig bliver opmærksom på, nej, det er sgu egentlig ikke fedt, den situation, vi står i, og det kan godt gøre folk kede af det, eller frustreret. Og det har vi også oplevet på holdet, at det er ikke lutter lavkage det hele, og det er ikke overflade og design det hele. Men der er også en bagside af det, og den tager de også med sig, og den tør de også godt være i. Reelt set handler det ikke om dine produkter selv er godt eller skidt. Det handler om, hvad det er, du bibringer, når du kommer med dine produkter. Ja. Så det er der, vi skal ind. For ellers vil det blive en evig jagt efter det her nye produkt, som kunden kan lide. Mm. Og den skal vi ud over. Vi skal derhen, hvor du ved, hvorfor du laver dine ting. Ja. Så det er også altid, du er altid et skridt foran. Der vil ikke være nogen, der kan stjæle dine produkter, fordi det handler ikke om produktet, det handler om dig, og den måde, du formidler tingene på. Mm. Ja.
Nej, jeg ved ikke, det er måske ikke hårdt, det er lidt frustrerende, fordi man ikke helt ved. Altså, der er jo ikke nogen, man aner jo ikke helt, hvad der sker. Altså, det er sådan, man kan bare se, hvor er man nu, og hvad har man gjort, og hvor kunne man tænke sig, om skulle man hen, ikke? Altså, det er sådan lidt famlende på en eller anden måde. Men det føler jeg lidt, at vi begynder at sådan her at få, at det ikke, der bliver en sikkerhed i den der famlen. Altså, jeg føler mig ikke så dybt vand føler jeg ikke, at det der dybt vand føler jeg ikke, jeg er ude på. Jeg føler lidt, der er lidt styr på, når jeg bevæger mig derud, ikke? At jeg har styr på det, jeg springer ikke bare, altså. Men altså, det har skærpet nogle vigtige punkter i sådan den konkrete proces også, altså i forhold til, hvordan man går ud med et produkt, for eksempel, eller ja. Men også, hvordan man ser sig selv som designer inden for et område, ikke? Inden for et felt, som hedder design og kunsthåndværk. Jeg synes, det har givet mig en eller anden mærkelig sikkerhed. Jeg ved ikke hvorfor. Altså, det er lidt mærkeligt noget, fordi at på en eller anden måde ved jeg ikke helt, hvad det er, det ender op i det her. Men jeg har en eller anden form for tro på, at det går over det her. Altså. Men hvad det helt ender op i, det ved jeg ikke. Men jeg føler alligevel, at jeg kan mærke, at det er den rigtige vej, det går. Altså, jeg tror på, at når vi er færdige, så har jeg fået styr på noget af det kaos, jeg har. Altså, det tror jeg virkelig. Det er mig, der bestemmer, hvor tingene skal arbejde sig hen. Og jeg kan handle aktivt. Og det har sådan ligesom slået ned i mig indimellem, hvor jeg har taget nogle beslutninger, altså hvor jeg har handlet på det. Taget nogle konkrete kontakter, nogle konkrete initiativer. Jeg tror, at første gang kom de her og fik nogle nye ord og nogle nye verdener at tage stilling til. Og det har bare sat en hel masse ting i gang. Ikke nødvendigvis direkte relateret til forløbet, men i dem selv. De er blevet taget alvorligt, og der er nogen, der har hørt på dem, og de har hørt sig selv sige nogle ting. Så der er mange af dem, der har været ude og træffe nogle beslutninger. På kurset er der er en, der er blevet ansat nu i en stilling, som helt sikkert kun er kommet i kraft af, at hun har haft ro til at se på, hvad det egentlig er, hendes kompetencer peger i retning af. Og der er en anden, der er gået i gang med at få sine ting produceret, og der er en tredje, der er ved at flytte værksted, så hun kan producere i meget større omfang, og der er også efterspørgsel efter hendes ting. Det er selvfølgelig alt sammen noget, som er kommet, fordi de selv har talentet for det. Men jeg er ret overbevist om, at de havde heller ikke selv fundet roen og troen på det, hvis ikke de havde fået lov til, eller var blevet mødt af ligesindede i det her forum, som potentialet har været. Altså mit udbyttepotentiale har simpelthen været, at jeg har fået en tro på mig selv, at det skal nok gå der. Jeg er ikke i tvivl om, at det kommer til at køre. Men der har virkelig været sådan en bevidstliggørelse af nogle ting. Blandt andet det her med at tage tingene i egen hånd. Og du, eller jeg, er den, der kan ændre nogle ting. Ikke? Altså min fremtid, der er jeg ikke i tvivl om, at jeg kommer til at leve af det her. Så er der også bare sket så meget. Altså, det ene projekt har ført en masse nyt med sig, og jeg er kommet i nogle virkelig, virkelig spændende sammenhænge, og hvor jeg kan se, altså, at der er et kæmpe behov for nogle af de ting, som jeg laver og beskæftiger mig med, og at folk virkelig vil have det. Det er så interessant det der med, at de er jo super seje alle sammen. Super seje, det var de jo også dengang de kom. De kunne jo godt deres ting, og de havde produkter, der var værd at sætte ud i verden. Men de troede det bare ikke selv. De vidste ikke. Og det der, at man giver dem den opmærksomhed og bakker dem op i, at jo, det holder, og du skal lave endnu flere ting. Du skal bare virkelig ud med det. At det kan forandre hele situationen i den grad, det er vildt. Potentialet kan i den grad være med til at styrke dansk design. Det tror jeg seriøst. Jeg tror, at de folk, som har været på det her kursus, har fået mod til at tage nogle større skridt, end de ellers ville have gjort ever.